Så får jeg bare lige det der. Det kaldes tunitis. Tunitis, det lyder sgu lækkert. Det er ligesom makrelle. Tunmus. Det er næsten det samme, ja. Skå nu, Saki. Kom nu. Lad os blive det. En op på hot også, eller hvad? Nej. Nogen på siloen! Nogen på siloen! Det er rigtig akavet, at han ikke dør. Ham 47. Wait, nu har jeg ikke fået sand. Kan du ikke lige købe en naderkasten til mig? Hvad skal jeg? Løb hurtigt under. Okay, uden at købe. Ja. Ja, børn. Uden at købe, siger du, så køber du den med. Ja, men jeg... Så giv mig den. Kan du kaste bomben til mig? Nej. Ja, det fungerer nok ikke så godt. Ned, jeg er under som nummer 3. Det giver rigtig god mening. Ja. Ja. Nej, ikke mere, jeg smidt. Han stopper flat, eller? Jeg har ham en gang, og så stopper han. Ja. Han saver bare, dreng. Nej, det gør han ikke. Det er fandme dårligt call, det der værsninger, synes jeg. Selvfølgelig skyder. Det er din skyld, at Shomi han dør lige der, ja. Fordi det er kønner, og så er dig. Hvor var det henne? Main. Se. Værsing, han forsvarer sig så meget, det er aldrig hans skyld, okay, men nu. Det er rigtig meget vores skyld, altid. Der muter han, der går en rogue. Kan du se, hvad du gjorde ved ham? Yep. Destroyed hans ego, altså. Nu bliver jeg sgu kigge på den her Discord lidt mere. Øler et bandet. Perm. Værsing er til, han er decideret mute. Han har aldrig kørt os. Nej, han fuckede mig også lige med en smoke der, altså. Kan inden. Du komme ind af hotten lige, når jeg har smadret her? Ja. En op på hot. Oh. Nice. Super. Hvor er jeg henne? Jeg er her. Hold høj. Hvad er det, der får en gate? En ude, han ude. Han er slidt op på høj. Nej, væk til høj, væk til høj. Nice. Ved du hvad? Jeg satser på det her. Ja, han kommer på. Nej. Oj, hvad er det, der giver på alle vinkler, altså? Fuck, er der en der, mand? Jeg tror ikke, det er bedre. Søg ham! Jeg ramte ham! Okay, de går 18 der simpelthen! Tre mand, der bare står herinde. Hvad skal der have det kilde, det sker der? Der er kun tre derinde, Max. Jeg tror den. Ja, ikke. Der er et trykken om. Fuck. Jo. Nice. Vi kigger ned. Jeg plan. Der er en udenfor. Måske to. Der går mod og høj. Høj! Nede side. Stod foran den, hørte den. Jeg så ikke skyld midt ud. Ud for dig! I did not know. Har en kit? Ja, må ikke. Ja, jeg tænkte, jeg skulle huske på den, for jeg troede, den var plantet til... 0-5. Nå, hvad for? Nå, lad os smukke udenfor så. Og så bare lige sende en mand under. Går en ned rampen, jeg så ham. Der er en under høj. Jo, men hvis du får ham, der kører vi ind der, ellers går vi... Ikke se om der kommer ned. Oh, og fuck. Og også en på side, en på side også. En til højre. En over her, hvis det er hjørnekøtte. Okay. Der. Oh, fuck, han er om bag siloen. Ja, jeg er gået af, jeg er gået af. Jeg kommer. Er det plantet til heaven, Daddle? Oh. Til heaven. Plantet til heaven, ja. Han har en smoke nu. Saver, 100%. Yeah. Here we go! Men det er tilbage, Anders. Tak. Fik en! Ja. Okay, jeg kan ikke se noget som helst. Der var en mere. Der er en main. Ad. Prøv at gå under, Shum. Jeg er på heaven. Eller hvad? Nej, det er ikke herovre. Jeg kommer lige hjælper lidt af nu, bare lige... Plus. Oh. Kom ned. Åh, oh, det er noget vej! Kom op igen, Shum. En på rampen, Shum. En... De kan være, de tror, at vi er... AK derop. Hold til høj. Du har til. Nice. Hvor er den? Under høj. 27, under høj. Jeg er på vej. Jeg er flanket udenfor. Jo! Fuck. Jeg kunne se.
Det er det, han siger. Tag nu, tag nu, tag nu. Nike. Take cover! Det er rigtig akavet, men det er ligegyldigt. Ja, det gør han. Han skyder ansigt, han gør. Ja, man er bare en lille winker, altså. Ja, han er KD-spiller. 100%. Så er det bare to mates på ramp. Jeg vil have nogle smokes udenfor, bare lige... Jo. Jeg vil jo ikke gå ned på den, men bare... Nej, men lad os få en ned på den igen, fordi det er meget godt. Og så bare ikke være, lige så aggressiv den her gang, som bare lige... ikke at det ikke virkede, men... Åh, jeg skal smide det andet. Står en base, container eller noget. Måske en eller anden. Ja, okay. Det var sgu lige igennem. En oven på højre. Noget rampe. Der var en mere rampe, fuck. Ja, og en lille dør. Var I to rampe, eller hvad? Du er også fra rampe, jeg tror også, at du var to. To forskellige navne. Ja, jeg blev forvirret af Saki. Du kan også høre ham til venstre. Ja, jeg troede, det var Saki. Fucking beta, altså. Nej, det var ikke fordi, du... Nice. Det er fordi, på minimappet lige når du var lige derinde. Jeg sagde også, der var to med ramp derovre. Nå, fønd på toppen. Med 6 kills. Der er sat med mange bomber. Inden jeg så der ikke der. Det er utroligt, jeg får lov til det der. Ja, det. Hvad er der gennem? Samme. Op høj. Lige der. Nice. Sidste i venten. Nå, okay, ja, okay, så smukker det derinde. Bare smuk lille dør. Jeg har ikke noget smuk. Nogen smuk. Han smukker mig. Han troede, vi plantede default eller sådan noget. Oi. Nej. Tapper. AK ned til venstre. Han er ikke heller en M4. Hvis jeg kan nå, vi kan overleve. Det gør du. Yes. Godt spændigt. Det var godt, jeg havde en Galil, for det er ham der, en der mit lobby, der fik den med det sidste skud. Det skulle ikke ske med... Hvor hopper for høj og sådan noget på hot? Ja, hvor er du henne? Du er... Jeg kaster bare den. Jeg kaster den bare fra mig. Jeg er bare små udfra igen. Bare lige for. Bare blive ved med at smuk. Bare blive ved med at smuk. Det er han. En mere. Han er med. Gate. Og en høj. Jo, 91 i gaten. Ej. Høj er givet 77. Okay, nice. Han er low ham der. Må han være. Jeg går op. Pas på close! Jeg havde da ikke regnet med, at han ville push den. Jeg er op høj. Ja. Nu vil jeg ikke bumpe den. Ligger der noget. Åh, nice. Hold den. Han er også en main. Ah, fuck. Overlev, Gønne. Godt overlev. Tak. Ja, lidt. Åh, den rammer måske lidt dumt. Altså, kun en tilbage. Fake mod, kører lobby. Jeg tror, der er to. Lekote spiller, det er det ikke. Så er der en chance, han går for den. Men det er godt lige hvide, jo. Du peak ikke overhovedet, vel? Nej. Hot den. Du har en nabe. Jeg håber lidt, at han ville save, så jeg kunne kaste net ned på Shumi. Men så lige, at jeg skulle tage kasten, så var det du, Shumi. Skal hun altid skrige ind i øret på en, mand? Det er pissekoldt, ligesom sandaler. Værste skin, der eksisterer. Ej, det er det. Så godt et skin. Lad os se. Og en i main. Jeg er main. Faktisk lige i tvivl af mine drømme. Ja, jeg... To main. Gå, bagfra, udenfor. Du husker, det er god, spilleren. Nice. Nice. Helt ud blå. Du redder lidt at kigge på dig nu. Men det cross er det. Vil du helst kigge på en sword off eller en AK? Jeg kan ikke gøre. Hvad er sigtet højt? Evan. Ja, jeg hopper bare under. Kan du komme med? Ja, vent lidt. Ellers, ja, okay.
Han er på en flanke mission. Selvfølgelig kigger han derhen. Stikker han mig ind i munden, altså. Au. Ja. Det der, har du gjort det et par gange, altså. Ja. Ja. Nå, kan vi ikke kaste de der flashes ind, eller det gør du også nogle gange, dem der... Hvordan er det, dem der kommer ind igennem det vindue der? Det er der, det her. Ja. Den flash er ret meget. Ej, for helvede, du er dårlig til rush. Men det er, vi skal vente på Zoomfish flash. Nej. Nå. Den er... Nå. Jeg troede ikke, det var i løb. En mere close. Kom ind og hunter frags. Det er ham. Sådan foran en af sort-offen. Og den er vundet på kranen. Kønne, i pistolrunden, der løber du sgu da også bare ind. Jamen, jeg tænkte, du var den der... Ja, det er rigtigt. Det er mig, der lige misforstod, hvilken flash det var. Wait. Sådan er det. Jeg har ingen respekt for smokes. Gør det igen. Okay, kom igen. Ah, det hurtigt har været et deal, jeg synes jeg. Valget er temp, vil jeg sige. Jeg tror på dig. Pis. Bummen ligger dernede. Rundt døren. Bummen ligger dernede. Fuck, jeg ved ikke. Nu er der ikke en, der blander mig. Bummen ligger dernede. Hvorfor skulle du steppe? Vi skal bare tænke på tingene. Venstre, venstre. Nu vil du så ham. Op venstre. Men du kan okay, kigge. Show me for helvede. Hvad skulle den dør lukkes for? Fordi han siger lukket. Luk døren. Yeah. Jeg sagde lukket, men det var bare til... Det var bare til, når du lige når du gik ind. Fucking gentleman. Wait, nå, bummen er hernede. Jeg troede, den var i vinden. Kønne, følger du med? Nej, overhovedet ikke. Nej. Jeg skal finde dit bedste tilbud. Hvad er det? De piger ikke. Nej. Jeg kan ikke finde noget af det. Men jeg kan ikke finde noget af det. Heldig. Ej, men jeg kan ikke finde ikke, fordi der var tre vinkler lige. Ej, Sumi, hvis du er på sejlet, er det lige meget jo. Det var mere bare. Åh, men altså, så fucking lad være med at sige det. Hvad mener du? Jeg sagde det lige, da du gik ind ad døren. Det var langt ude, så du siger lukket. Altså, tænk selv jo, de kan jo komme fra venten. Hvem siger, at jeg ser, at man kunne se base døren? Jamen, mens du planter, for jeg holdt dig jo ikke. Nå, var der en AV op på rampen, så... Uses. Ham, den ene har 300 ping. Det er lidt spændende. Ja, hvem er flød? Faktisk, jeg vinder kun lidt. En er rigtig low. En død op, heaven. Ah, fuck. En main. Jamen, pistoler, det er ikke lige så meget også. Ej, det er det sgu ikke. Det vil jeg lidt uheldigt, fordi det er ikke helt dumme at vinde. Er det rigtigt? Der er noget udenfor. Nice. Hold det. Op på siloen. En op på... Flere steps udenfor. Jeg står og spotter på bagrød. En der er close. En er udenfor. Hvad er der? Hvem er ham, der er med? Skal han ikke komme og hjælpe lidt udenfor, eller hvad? Ikke med SMG. Jeg kan godt være en under. En close under høj. Jeg er under, boys. Yes. Kan jeg med? Oh, det er bomben. Nej, han er ramt. 56. Vi. Okay, her er vi ved. Jeg kunne ikke se ham. Det kunne jeg da ikke. Er det bare lobby crunch? Jeg er frisk. Så har vi dem. Intet problem. Men vi har dem nu. Hvad sker der? Det var måske... Yeah. Åh, hvorfor piger jeg plads? Nice. Jeg falder under. 3 mod 3. En død op. 3 mod 2. Main. Main? Fuck! Jeg havde mig kammer. En ramt halvt. Nede bane. Ramt halv. Smukker mig. Ja, de er ikke ude. Jeg holder dem. Okay.
Tag ind i Skviki. Ej, hvor er jeg træt af den måde, de her piker på. Ja, jeg er udenfor, nice. Der er fri. De har udenfor. Ja, ja. Under. Den der vej inden i... Skviki. Nej, det gør den ikke. Ja, de løber stadig over den udenfor. Nå, der er stadig en derude. Død. Jeg nælder den. Nå, du er slet ikke tæt på. Yep. Wow, så er det bare. Jeg ramte 62. Jeg lader ham bare få tak. Han er warehouse. Ja, jeg lader bare en piker. Aldrig noget backup. Sådan er det, fordi jeg det er stærkt at komme ud. Det er 9 backup. I smukkede sig, eller flashede sig selv ind i døren. Det er fandme langsomt, det der Xiaomi. Oh fuck! Hey, wait, en ude main. En main? Bumpe det, ja. Der står helt dernede. Ah, okay, det vil jeg ikke. Ej, det ville jeg også gerne have. Ja, det kunne være rart at vide, men det er sådan. Ah, skud om tag. Sidste warehouse. Jeg tror, jeg kom nu frem på den, for helvede. Sving! Men der skal ikke svinge ud til fire mand, eller mange der står derude. Det får det heller ikke noget af. Der er to for ham, så må du tage en pig med. Han rammer 89. Sidst rammer 39. What? Nej. lige så højt. Nice. Ikke en AV igen. Eller min. Nej, og hvad er også? Har den. Jeg har ikke nogen mål til døren, men... Vil du have min, eller hvad er det? Vigman, lad være med at have B-fjes på. Jeg ved godt, du har ondt i hovedet, men du hører ikke at sidde og være fornærmet. B-fjes, Mr. B-fjes. At Kønne, han ikke svinger. Bare fordi du svinger, det behøver altså ikke at være, at Kønne, han skal være. Nå, der er den. Jeg stopper ind i lobbyen. Åh, oh, stå ind i squeaky. Det gør jeg ikke, jeg er lidt jo rent oven. Men der var kun en. Ved du for det, Xiaomi? Pumpe, squee. En mere derinde. Okay, jeg blev bare. En mere. Der er flere skud. Gider det ikke godt, at der er kommet rape? Han er på sitet, han er på sitet. Ja, så. Jeg har da siddet deroppe, har I ikke det? På play deroppe, har det bare ude. Har du så rejst op? Ja, jeg står. En op på haven. Er der silo eller hvad? Ja, to på silo, to på silo. Der var tre. Tre, der sidder tre der. Ja, jeg sidder en main med en SMG. Hvor er han er pushet frem? Han er flashet lige bag dig. Oh, ja, ja. En ude bag rød. Åh, oh, hvordan kan jeg få lov til at droppe ned? Xiaomi, kan du holde under høj? Ja. Kønne, du kan smoke af igen, når det er. Forlade rampen, så. Ja, du har det. Jeg har bombe i vi har bombe. Okay. En bag blå. Nice. Hvem er du? En bag os. Jeg kan godt se den. Ja, det er virkelig, hvad ja. Bare lidt vist. Stå fake, Jan. Ja. Ah, ja. Okay, jeg går også ned frem og tilbage. Dit. Nice. 2 mod 1. Ja, jeg må gerne fatte den. Han skubber udenfor. Han er... Ikke sving. Kom, flash ham, og så gør han ikke den. Han er gået under høj. Nah, bumpe. Sådan. Han kan nok ikke blande noget sted. Okay. Nice. Jeg forstår ikke, hvorfor det bliver spillet så defensivt. Når jeg sidder derude på rød, der er tre oven på siloen. Ja, fordi jeg han får lov til at hoppe oven på main. Han får lov til at hoppe oven på main og hoppe ned og skyde mig hen fra. Jeg var tre oven på main. Jeg havde en SMG, hver sanger. Altså, jeg synes, du skal blame dig over noget hele tiden. Blame. Daddy blame. Så blame efter skylden med. Ja, det målløg eller åh, de kom ikke under. Ja, noget. Hvor fanden var det? Der er en. Ja, en mod secret. Der er en udenfor med AV. Jeg kommer op fra siloen. Okay. Altså du kan bare stå i warehouse. Du behøver slet ikke stå derude hvor Leif han står. Jamen. Hvorhenne? Han stepper over med rød. Det handler ikke om at blame.
Ja, det gør du lidt. Det. Det gør du nej, lidt. Nej, hold nu kæft, kønne. Jeg er så træt af det der. Og så hør efter det der med, at du der er så tit, du bare ikke gider hjælpe derude på den der. Fordi jeg holder også døren jo. Men altså, du kan bare lade med at gå så langt frem med en AB. Det er ingen grund til. Hvad er det, holder udenfor, så står i warehouse eller andet, eller ved den der boks altså, eller et eller andet. Jeg siger ikke, at kønne han er verdens bedste right. til at hjælpe en teammate. Det er heller ikke. Prøv, jeg har intet. Så må du selv holde. Jeg gider heller ikke mere. Det er din egen, den der. Det er min. Jeg har den. Jeg har lagt det oppe. En bag rød. Skud, altså. Find de her. Bummen ligger udenfor. Nice, tak. Den kan godt blive lidt svær at vente. Skal vi lige tage en terapi-timeout? Skal jeg lige gå ned og save T-spawn, og så kan vi lige snakke om ting. Er det lige med rundkreds? Måske lige få hørt alle sammen. Vil du gerne med, så siger jeg fint, jeg synes, vi skal snakke om noget andet end det der. Ja, det er rigtig meget. Det er min. Det er min. Det havde ikke været en dårlig idé. Nej, det kan jeg godt se. Kan der blame mig, der skulle lige lade det? Ja, det må du også godt. Okay, jeg går med hen til døren. Nu stikker vi den dør, kan ja. Der er mig. På main. Han hopper ned. Fed. En omkring red box. En sten. Altså, Puh. Det stod for os. Jamen, kan du komme tæt på der? Så... Crush up. Jeg ved ikke, hvor jeg bruger den ene, men... Det kan du godt. Han blev bange. Kæft, han blev bange. Er han under? Yep. Er han under? Yep. Nice. Gønne, du går simpelthen for langsomt. Nå. Det kunne ikke lide mig. Gønne, hvorfor er det egentlig det? Jeg ved ikke, jeg tror bare, det er en vane at holde shift ind i så mange spil. Og jeg har shift... Ja, det kan godt være, jeg skal have gjort det. Nej, what? Så ej, masser. Så er der lige timer. Nu bliver der snakket om tingene. Så det kan vi også gøre her. Ja, ved du, hvad vi kan? Hvis vi skal rate den her gaming experience. 10 ud af 10, man. Ja, det er en kongegame. Se, der var lige en Mike Wazowski, så er vi alle glade. Ej. Ved man, jeg kan godt, det er sgu fair nok, men det er sjældent, at der er røg uden brand, jo. Og det er jo fordi, at du i hvert fald har en fortid med at være god til at blame, og det vi skal huske på, Mærsinger, det er, at I skulle pleje at stå udenfor, og det er sådan en mand, vi godt kan lide at sælge. Ja. Så hver eneste gang, det er, han ikke, hvis, det han kan skyder, hvis han ikke laver det eneste derude, jamen, så er den åben. Og hvor jeg bare griner lidt af, at jeg købte mig en kønne sælger om teammates hele tiden, ikke? Så næste gang, spiller du nu, så holder jeg udenfor, så holder du døren. Det er lige meget. Fuck, det skal jeg bruge næste gang, du sælger mig det. Ej, så er du der fandme også timeout igen. Vi havde spillet masser af, hvad hedder det, runder, hvor at du havde holdt main, hvor du var udmærket til at komme hen. Jeg ved ikke, hvorfor det er i den her. Altså, når du står derude, som du gør. Og der har været masser af gange, hvor jeg har klaret det fint. Ja, ja. Tjek, kønne, hvis du har gjort det der, så har du haft 60 kills. Det er rigtigt. Men når de er oven på main, så er det meget svært at komme ud, hvis de både kan være omkring rød boks og oven på mig, for det kan jeg ikke clear. Vi får en gagboard i kønne størrelse. Ja. Jamen, prøv at, jeg har ikke noget imod at trække mig helt, og så lad jeg gøre sådan, så de kommer hele vejen hen til secret. Hvis det er den vinkel, du hellere vil holde. Jeg kan bedre lige stå derinde. Altså, det er farligt at komme derud, hvis det først er en oven på main, jo. Kender du ikke kønne, han gider ikke udenfor? Nej, jeg er meget bedre for at lige være indenfor. Ej, jeg kan godt lide på grund, men det var lige... Ja, det er også min team, der har bare fordi man ikke spiller sammen. Ja, der er en udenfor i Redbox. Hvorfor fanden svinger du, kønne? Det tænker jeg vil prøve. Jeg lod døren være. Kan jeg gå under, eller hvad? Jeg har været ude. Jeg ved ikke, om det var. Adam, okay. Ej, nu stopper det. Jeg gider ikke. Du må bare ikke ham. Det er Nico, Shumi. Shumi, han skulle bare smide. Det gider ikke, det her. Det kan jeg har ondt i hjertet. Jeg har ondt i hjertet. Ej, nu stopper det simpelthen, altså. Der er han af, sådan her. Nej, nej. Det er lidt. Så, den regner han ikke, hvad den er. Jeg gider ikke det at spille. Der ligger en AK derinde. Skal jeg spille den for dig? Han har fake planet fire gange nu. Vold. Ja, altså, kan jeg ramme, eller hvad?
Ja, men de vil gerne have, at han bliver bandet. Det er derfor, han venter med at plante den. Nej, han hader dig, ham der. Han hader dig så meget. Good job, man. Er det sødt? Hvor mange gange... Stadig, hvis han forlader inden, så får han jo alligevel, hvis kampen bliver færdig. Ja. Gør man det? Det gjorde man ikke engang, gjorde man. Det er derfor, mange der sådan lige... Det er sådan en clickbaiter. For sådan der. Clickbaiter. Nå. Ja. Står du. Lukker du. Åh, der får jeg sgu lige en flot P90 der. Det er fint nok at være lucky du jo, hvis der så bare er en til at skyde de der targets der. Xiaomi med 3 entries. Kan vi snakke om det? Jeg tror Perry han Xiaomi havde et værre game end jeg havde i går. Let's go. Eller i forgårs. 2, 3. Han havde 8 kills. Ja, Perry han havde stramt og sådan.